Jamen, vi er simpelthen så glade og stolte over, at vi har fået den her pris. Og det er jo en pris for at have lavet den største udsættelse af finansielle grønne obligationer i markedet. Det er totalt fantastisk. Så er det jo med til, at vi kan være med til at skabe et bedre samfund, et mere grønt samfund. Fordi det, vi gør, er jo faktisk, at vi har udlån, der backer de her obligationer op inden for grønne områder. Hos os der er det grønne billån, det vil sige elbillån, og så er det de mest grønne af vores boliglån, vi har med i vores pulje af grønne obligationer. Interessen den er utrolig høj, og har faktisk været med til, at når vi har lavet de her grønne udstedelser, at vi har fået en meget større investorskare med. Og det er rigtig vigtigt for os, fordi vi er ny i obligationsmarkedet. Og når vi så kan komme ud og sige, at det er grønt, så gør det faktisk den forskel, at vi får rigtig mange investorer med på vores udsættelser, og det betyder, at vi kan få nogle skarpere priser, og selvfølgelig også få nogle større volumener, når vi skal ud og udstede.